Goddag. Prøv lige at høre her. 2017, den har sådan set været fed nok. Ah, prøv her. Noget af det, der er meget mere vigtigt for at få en fed 2018, det er sådan. Så kigger du lige tilbage. Hvad har været fed? Hvad har været helt vildt træls? Hvad fanden kan vi gøre meget mere bedre? Det er ligesom, hvis du har været i byen med dine makker. Du er pissefuld. Er der mere morgen og cola? Nej, men der er mere gym og tonic. Fed nok. Så står du der, du har bagt på nogle piger eller nogle tøser, sådan nogle damer. Men de er ikke sådan rigtig pæne. Så bliver du nødt til. Kig på dem. Kig på dig selv. Tænk dig om. Hvad kunne jeg gjort bedre? Hvad kunne jeg gjort værre? Hvad kunne have været meget mere fed for mig? 2017, ikke? Generelt har det været fed nok. Men det er også som om, der er sådan nogle folk, der bare har været sure, sarte, pissehammer bange, nervøse, forulempede og fornærmede. Hvad fanden i helvede er der galt med jer? Hvad fanden er det for en sart, pissehammer sart befolkning? Det gider jeg ikke. Det synes jeg, det er træls. Jeg synes bare, det der med at være sart, det er ikke særlig smart. Haha, okay, hold nu kæft. Lad os kigge tilbage og se på nogle af de ting, der har været rigtig fede, og nogle af de ting, der har været træls. Noget af det, der har været træls. Om i Aarhus, nede på Kurts mor, så er Susan K. Hun har bare haft en fed aften. Fyret den af, ikke? Så er der nogen, der har delt oral sex ud ved bordene. Hvad fanden? Se godt, hvad helvede, har du ikke været i Aarhus, eller hvad? Kraft det, men så er der nogen, der er blevet sure, så... Åh, men det er ikke alle, der har fået lov til at få oral sex. Hold nu jeres kæft. Prøv her. Alle værtshuse med respekt for sig selv. Med nykort, du vender den om, så er der en fræk side for fanden. Og så er der kraft det, med nogen, der er blevet sure over det. Prøv her. Hvis der er nogen, der har fattet og gør det rigtigt, så er det de der makker fra om i politik med alternativer. Det er bare sådan. Prøv her, makker. Vi holder en fest. Det bliver en kælder. Hvad fanden er det for en kælder? Jamen det er bare sådan en sexkælder, vi har fundet, hvor der er noget nossegynger, dark rooms, pick og patter, det hele lidt fremme. Hold da kæft. Det vil jeg da gerne. Så vil jeg da gerne være med i sådan en problematik. Det er fedt. Alle ved. Ting, der foregår i en kælder, det er noget af det, der tæller. Ha, okay. Apropos Susan K. og store patter. Prøv her. Jeg er faktisk blevet pissehammer sur over det her. Nu må I saft sule mig. Pisse i helvede stop. Prøv her. Så er der sådan nogle makker, der spiller med fodbold. Landsholdsmarkerne. Vi de skal med til om de skal til Rusland. Spiller bold. Når du så vinder og er blevet kvalificeret. Christian Eriksen, han kommer og laver fed hattrick, så skal han sgu da have lov til at stå og råbe store ord og patter, indtil han besvimer. Det er sgu da sød. Prøv at se her for eksempel. Nå, men tillykke, du har vundet. Hvad fanden har jeg vundet? Ja, du har vundet. Nå, fed nok. Store ord, patter, hurtige i biler, lille bitte røv, ting der smiler. Hvad fanden i helvede har I tænkt jer at lave om på det for? Kraftedeme mand, så er det helvede til. Skål. Jeg er kraftedeme jammerlig. Hvad fanden i helvede skulle vi da så råbe? Almindelige patter. Hvis man skulle gøre noget som med noget ligestilling, det kunne man jo godt. Så kunne du tage det der kvindelandshold. Prøv her, så aftaler vi bare. Kvindelandshold, hvis I vinder noget mere fedt, så får I lov til at råbe store ordene nosser. Eller lang pik. Også noget mere med fodbold. Hvad så med de kvinder, der render rundt og siger, hold kæft, jeg lavede lige to kasser i går til træning. Hvad fanden mener du, hvad er det for nogle kasser, du har lavet? Det er jo bryster. Det hele, det er jo bryster. Alt er jo fandme næsten patter. Hvad fanden sker der? Kæft, det er svært. Men prøv at høre, hvis kvindelandshold, de skal have en chance for at få lov til at råbe store nosser, så bliver de fandme dog nødt til at møde op til noget kampe. Du kan da ikke aflyse, bare fordi du synes, det er træls, du ikke får 7 millioner i løn. Prøv at høre, det er kraftedeme, jeg er sgu da pissehammer god til at gå i byen. Fyre af, drikke noget Morgan og Cola, Jim og Johnny, alt det er bare fedt. Der er sgu da ikke nogen, der kommer og giver mig penge, fordi det går godt en gang, og det ikke er mig, der er gået kold først. Hvad fanden har I tænkt jer? Hvis du bliver nummer 2 på en druktur, så er der kraftedeme ikke nogen, der kommer og giver mig en pizza dagen efter. Det skal jeg selv hente. Jeg skal da selv knokle for at få den. Du kan kraftedeme ikke bare forvente, at fordi at du har været dygtig hurtigt, så skal du have alt muligt. Hvad fanden er det for noget forkælet pis? Hold da kæft. Få dig da et arbejde ned på en tank, hvis det er træls. Men det er fedt nok. Kvindefodbold, det er sjovt. Men hey, noget andet der også er aktuelt hver fjerde år. Der har været kommunalvalg for fanden. Skål. Det var sådan set fedt nok, tror jeg. Det ved jeg ikke. Kvindefodbold og kommunalvalg. Det er fandme også svært at sige noget, fordi i 2017 alle bare har været pishammer fornærmet. Hvad fanden bliver det næste? Må du ikke være asiat og så blive gift på din arbejdsplads? Hvad fanden sker der? Fint. Skål for helvede igen, da. Åh, det er sat med en varm bajer af fod. Noget andet, der har været lidt for voldsomt, eller specielt, eller noget, jeg ikke forstod. Ja, det ved jeg ikke. Det er noget, jeg ikke fatter. Det er det der me too. Mig også, altså. Hvad fanden betyder det? Det er jo også mig. Det er der også nogen, der har gjort med mig. Er det fordi, der er nogen, der har kedet sig? Eller hvad? Er det ikke bare mere som om, at det blev en sådan? Var det sådan, at det var med, hvis man var en dame, som havde været forløst på tråden, så kunne man bare sige, prøv at høre, det var bare pisse sammen og træls. Og så er de andre piger, de siger, om du skal bare lade være med at være sammen med en, der er så ulækker. Men hvad fanden i helvede har du tænkt dig? Og så siger hun, hold din kæft, voldtægt. Og det er jo fandme ikke engang, jeg har ikke engang snakket om det. Så siger de me too, og så er det også mig. Hvad fanden har jeg så gjort, hvis jeg ikke engang kan få lov til at gå ud i byen? Eller uden jeg tager hende hen på hendes røv, tager jeg. Og så bliver hun sur,
Fordi hun siger, du er kraftedeme med mandesvin. Klam. Og det er ja. Hold nu kæft. Men du står her fremme for fanden. Hvad fanden er det her? Du står og laver numse gejl for. Og så, så bliver jeg nødt til, så jeg behøver ikke engang kigge på den. Jeg kan bare se, den er satanem fin. Og så, hold kæft, det er sådan set en fed nok røv. Hvad fanden sker der? Hvordan fanden skal jeg så score? Det er kraftedeme mærkeligt. Ah, men ham der, han har jo gjort sådan. Og så siger han, det har jeg da ikke. Så siger han, ja. Og så siger han, ah. Så kan hun skrive hashtag mig også, eller me too. Er det det? Hold kæft, det er åndssvagt. Nu er jeg pisse ham og bange for, hvad fanden jeg har rendt rundt og lavet i folkeskolen. Gå lige forbi Louise og Tina der. Hvad så? Kan de så komme og sige me too nu, at jeg har været sådan? Eller hvad? Hold kæft mig her, men. Satans. Det ved jeg fandme ikke engang, om der er en løsning på det med me too. Jo, stop for fanden. Skål. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Noget andet, jeg heller ikke ved, hvad fanden i helvede folk snakker om. Noget, der hedder kønsneutralitet. Kønsneutralitet. Det ved jeg ikke. Men det er det der, hvor man fjerner nosser og tissemand fra en mand. Og du fjerner tissekonen fra pige. Og så er du glat. Kønsneutralitet. Hvad fanden har I gang i? Nu med kraft, dejligt med styrer jer. Altså, hold kæft. Kæft nogle idioter, der render rundt og har sådan, men jeg er ikke noget køn. Prøv at høre her, makker. Eller makkerinde, eller makker Ronny. Ikke op? Prøv at høre her. Der findes to slags køn. Dreng, pige. Og sådan er det. F, nogle idioter. Det er kraftedme de samme forældre, der sender deres pis, lorte teenage, hjælpeløse børn på Roskilde Festival. Og så når de tager deres dage, så ringer de, og så skriver de til Roskilde. Prøv at høre her. Min datter, hun har simpelthen siddet i kø 24 timer og frosset og haft det dårligt. Prøv her. Velkommen til festival. Festival, ikke? Det skal være strenge, voldsom, sexet og træls. Du skal hele tiden være lidt fuld, så du ikke opdager, at du skal stå i kø for at få mad. Du skal stå i kø for at pisse. Du skal stå i kø for at knæppe. Hold kæft, den eneste kø, der ikke er særlig lang. Det er glamydia køen. Slap, Svans. Skål. Det er fedt nok. Selvfølgelig skal I op og passe på hinanden. Der er ingen grund til at rende rundt ud til en festival, der bliver fuldstændig smadret. Det er der ingen grund til. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er ikke at sige. Jeg siger det bare. Hvis du ikke er klar til at tage til festival, så for helvede sat dem lige hjemme med din tyndarmet far og din kortpattede mor. Almindelig brystet mor. Almindelig penisfar. Men prøv at høre her. Der har også været nogle ting, der var fede nok. For eksempel, ikke? Om i Guldtuppen, så er Anders Mathisen der. Ham, hvor han laver Janni. Han laver sådan en karakter, der hedder Janni. Jeg ved ikke, hvad fanden det er. Så siger han, prøv at høre. Jeg tror, hvis jeg beholder lige mine briller på, for ellers bliver jeg forvekslet med Hoffa TV. Hvad fanden i helvede snakker du om med Hoffa TV nu? Hvad fanden snakker du om? Men det er fedt nok. Jeg håber, vi kan mødes en dag. Drink bare. Der er mig, der er ham og Janni. Det ved jeg ikke, hvad Janni. Det er vel en mandedame. Okay. Nå, jeg, apropos ham med Hoffa TV. Jyden har i 2017 lavet 28 videofilm. Fint. Og Jyden, han har fået 33.587 likes. Fint. 2,2 millioner views på Jyden videoer. Fint. 5.990 delinger. Hold kæft, det er fedt. Tusind tak til alle makker og makkerinder. Det er fandme dejligt at få lidt. Man kommer lidt rundt. Det er sådan sendt rundt. Så prøv her. Helt ærligt, jeg føler, at Jyden han har vundet 2017. Og så bliver jeg nok lige nødt til at synge en sang, ikke? Haha, okay, prøv at høre. Okay, for eksempel, hvis den skal være politisk. Hvis den skal være politisk korrekt, så kommer den til at blive sådan her. Store patter, små patter, patter fyldt med stadig klatter. Lange baller, korte baller, tissemænd i alle. Ej, for sat. Så tak for 2017, for fanden. Det bliver fedt. Husk at passe på hinanden. Jeg tager på ferie. Så skal I lige se et trick? Kom nu ud for fanden. Hallo. Så kom du med at veje os ind. Men skål. Skål til alle makker og alle makkerinder. Skål til alle dem i Grønland, der forstår dig bare. Skål til kongen af Danmark. Skål til præsidenten af Jylland. Det er mig. Pas på hinanden, for fanden. Vi ses. Ha' det fedt.